Før sommerens første solstråler rammer Marselisborg, begynder deres færd. Professionelle jægere og fantastiske evner. Deres sanser er finpudsede og nedarvede gennem århundreder, fra far til søn. De følger deres instinkter og sætter kursen mod det danske vildnis. Holdet er sammensat af 4 ubestridte mestre af deres fag. Den absolute elite. En skytte, en stifinder, en spejder og en ekspert. De spreder frygt blandt alle levende væsener, hvor end de viser sig. De er de allerbedste. De bevæger sig lydløst over de evige danske sletter, for de ved, at deres bytte kan høre selv den mindste lyd på kilometers afstand og er konstant opmærksom på lugten af jæger. Flere års dedikeret og hård træning har skærpet jægernes intuition i en grad, der er intet mindre end forbløffende. Deres skarpe blik kan spotte byttet på kilometers afstand. Dog er det kun den sjældne elite af jæger, der får lov at se deres bytte i øjnene. For jægerne er dette et øjeblik, de aldrig vil glemme. Skovens værste kryb. Et purungt eksemplar. Førstegeren er anset for at være det mest sjældne og værdifulde stykke vildt. Selv såret er førstegear i stand til at løbe ufattelige afstande. Utallige skud af nedlægger. Siden 1898 har vi samarbejdet med oprindelige 1. G-jæger. Gennem intens træning forbedres produktet. Førstegerne oplæres i basale evner, som sprog og adfærd, så de kan blive klar til livet som studerende. Det er en lang og krævende proces, der kræver meget af træneren. Det endelige produkt er intet mindre end en enorm bedrift. Vi leverer den fuldendte, velopdragede og fejlfri første G'er til næsten 150 lande til hver eneste skolestart.
Elevforsyningen AS. Mere end blot et produkt.